Jeg har startet en fælles kanal med min kæreste. Og I kan se den lige her. Altså, prøv lige at se den her kanal. Det er altså vores helt nye kanal, min og min kæreste. Og hvis du sidder derude, og du ikke har subscribet på det nu, altså, hvad venter du så på? Skynd dig lige ned og tryk på kanalen. Det er øverst nede i beskrivelsen. Skal vi ikke lige se, om vi kan ramme 15.000 subscribers? Altså, vi mangler sådan 400, når jeg optager den her video. Det kunne være sindssygt fedt. Men venner, der er altså kommet en ny update ind på Firecraft, og den skal vi tage et kig på i dag. Hvis I altså ikke allerede nu spiller ind på Firecraft, så er I bare super simpelt. Det er bare firecraft.dk. Der kommer en helt ny OP-Prison-server derind, og lige nu så er der altså også kommet en ny update til Open Prison. Og den opdel, den glæder mig rigtig meget til at tage et kig på. Lad os bare komme i gang! Og hjertelig velkommen til endnu en ny video inden for Open Prison serveren af. Altså, hvis I kan joine den her server nu, så skynd jer for guds skyld og join serveren i ben, der bare firecraft.dk. Det kunne være sindssygt fedt at se jer inde på serveren. Der er lige, altså, som i dag, når jeg optager nu her, så er der altså lige kommet en ny update. Og jeg sidder inde online på serveren lige nu. Når jeg spiller lige nu, så kom updaten ud for sådan 30 minutter siden, så den er 100% ny. Og når I ser den her video, så hvis I altså ikke har været inde og prøve den nye update, så skynd jer altså lige at join. Fordi den nye update, den er virkelig fed, altså virkelig, virkelig fed, og der er kommet rigtig mange nye ting, som vi skal tage et kig på i den her video, fordi at den nye update, den har bragt nogle ret fede ting til serveren, så lad os lige tage et kig på dem. Og ikke nok med, at den har bragt nye ting til serveren, så har jeg altså også fået min pickaxe op i rigtig højt level. Lad os lige prøve at højreklik, og den er i level 14 lige nu. Jeg er så tæt på, lige se, hvor tæt på jeg er på at få den op i level. Jeg mangler 1800 XP, og det får jeg på ingen tid. Er vi klar? Det står nede i chatten, når den leveler op. Og er vi klar til, at den leveler op? Den burde bare gerne level op lige om, i hvert fald inden for 10 sekunder. Lad os prøve at se. Og er den levelet op? Det burde være lige om lidt. Altså, det burde ske når som helst lige nu. Det er level 15! Okay, og når den kommer i level 15, så er det jo, at man kan få noget, som det hedder Jackhammer. Og der står pris 25.000. Hvad har jeg af tokens? Kun 118.000. Hvad har jeg af keys? Har jeg nogle keys? Godt nok heller ikke så mange, men jeg tror godt, vi kan få mange tokens ud af det der. Så hvis jeg går over til Warp Casino, så kan jeg lige åbne de keys, jeg har. Og så kan jeg altså få nogle flere tokens, så vi rent faktisk kan upgrade det med den nye enchant, vi lige har fået. Og jeg skal altså også lige vise jer en masse af de her nye ting. Jeg ved godt, at der lige kommer en ny update, ikke? Men jeg vil simpelthen, altså jeg har ventet så længe på, at den her pickaxe, den kunne blive enchantet op til Jackhammer. Så det gør vi altså lige til at starte med. Og så skal jeg nok vise de nye ting i den nye update lige om lidt. Der var lige nogle bomber der. Okay. Har vi fået nogle tokens endnu? Vi fik ikke så mange. Okay, vi har været lidt uheldige. Lad os prøve at åbne den der. 75.000 tokens. Okay, det er super fint. Den har vi fået indtil videre. Det her, altså jeg håber virkelig, at jeg får tokens til de her. For det er de to bedste, ikke? Så jeg håber tokens. Ej, det var bomber. Okay, vi har fået bomber. Og okay, please giv sindssygt mange tokens. Prøv lige at se, hvor mange man kan få. Man kan altså få en halv million her. Så hvis vi ikke lige får det, ikke? Altså, det vil jeg rigtig gerne have. Lad os prøve at se. Okay, det var penge. Vi fik penge i stedet for. Men det går nok. Det er okay. Så kommer vi tættere på rank up. I hvert fald, vi har ikke rigtig så mange tokens. Så nå jo, vent. Vi kan tage daily kit. Lad os lige se. Kit. Vi går ind i rank kit. Så kan vi tage extreme kit daily. Sådan der, vi kan tage fire kit daily. Vi kan tage ultra kit daily og pro kit daily. Og hvor mange tokens har vi fået? Har vi nu fået nogle tokens? Oh, dem har vi jo her. Okay, så 3,5 millioner tokens. Altså, sådan er det, når man har rank. Det er jo fuldstændig vanvittigt, så mange tokens man får som rank. Men ja, sådan der. Nu har vi 6 millioner tokens, bare fordi vi har også keys. Det er rigtigt. Okay, lad os lige åbne dem her. Lad os se, hvor meget vi får. Og der fik vi også lige ret mange tokens. Okay, lad os prøve at åbne de andre. Altså, det er så OP at have rank med extreme rank. Der kan du jo både tage daily kit fra ja, pro, ultra, fire og extreme. Så det er virkelig, virkelig meget, man får. Lad os lige åbne alle dem der. Der var også sindssygt mange tokens. Lad os åbne den her. Okay, kom så. Jeg glæder mig så meget til at upgrade det der jackhammer. Altså, det er, vi er så tæt på nu. Og så glæder jeg mig til at prøve det, fordi det er altså noget af det mest OP. Der er to virkelig, virkelig OP enchants. Det er Nuka, og så er det jackhammer. Og Nuka, den får man først i rigtig højt level. Så det kan altså ikke lige komme tæt på at få endnu. Jeg tror lige, vi smider alt det her herind i vores player vault her. Sådan der. Alright. Lad os smutte over til M-minen igen, og så lad os få en charme den her pickaxe. Så Jackhammer. Hvad? Block booster. Har vi allerede den? Mulighed for at få to gange blast. Den har vi allerede. Okay, så det er Jackhammer. Du skal mindst have level 15. Godt, det er vi lige kommet i. Så lad os prøve at upgrade den der bum. Vi opgraderer bare så meget vi overhovedet kan. Så meget vi overhovedet kan. Jeg ved ikke engang, hvad level den kan komme i. Nu spamklikker jeg bare her. Bum, bum, bum. Vi klikker sindssygt meget. Prøv lige at se det her. Det flyver derudad, ikke? Og den er i level... nuværende level 62. Okay, lad os prøve mine. Lad os prøve at se, hvordan det kommer til at gå. Så skulle den meget gerne fjerne lag, sådan at man, altså den ligesom falder nedad igennem nogle lag, ligesom når man miner. Så lad os prøve at se, om der fjerner sig nogle lag lige pludselig. Altså, vi har jackhammer nu, så du skulle meget gerne fjerne sig nogle lag en gang imellem. Men det er meget lav chance. Hvad er chancen overhovedet for det? 0,25. Okay, det er virkelig lav chance. Så lad os prøve bare mine. Det burde ske sådan løbende, når man bare miner. Men,
Men hvad skete der nu? Blev jeg kicket, eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg blev kicket. Lad os lige hoppe ind på OP Prison igen. Er den seriøst kicket? Nej, det var mig, der blev kicket. Jeg ved ikke lige. Jeg tror, der skete en fejl med mit Minecraft eller et eller andet. Hvorfor i alverden røg jeg ud? Det var virkelig mærkeligt. Nå, vi mener videre. Vi håber på, at det der jackhammer, det lige vil virke. Sådan, at jeg kan flyve igennem nogle lag. Det skulle meget gerne ske. Bare sådan en gang imellem. Jeg ved ikke helt, om det sker. Lad os prøve at se. Åh, kom så. Der skal fjerne sig nogle lag. Jeg er meget uheldig lige nu, hvis der ikke snart fjerner sig et lag. 0,25 chance. Er det meget lavt? Der fjernede sig et lag! Sådan der. Okay, så man skal mine lidt, ikke? Men vi har jackhammer, og den skal bare upgrades meget mere. Fordi at hold nu op, hvor er den OP. Altså, jeg er allerede oppe på 200.000 tokens nu. Så jeg kan jo opgradere... Kan jeg upgrade det igen? Ej, det er lige ved, at jeg kan. Okay, men den er sindssygt OP. Og tokens, sådan der, nu kan jeg upgrade igen. Nu kom den til 63. Gjorde den ikke det? Jo, det tror jeg. Okay, nice. Jamen, der røg endnu et lag. Okay, vent, det er en, der har en rigtig god jackhammer. Eller også, så er det min, der aktiverer. Jeg ved ikke, om det er min, der aktiverer. Når den... Oh, upsi. Sådan der. Ja, men den er virkelig OP. Så det er bare med at få jackhammer op i rigtig højt level. Fordi at så fjerner de her lag sig altså bare rigtig hurtigt. Alright, men jeg tænker, vi skal tage et kig på updaten. Så hvad er der helt præcis kommet? Jo, lad os lige prøve at tage et kig på det. Okay, så der er kommet noget, som der hedder muldvarpeskud. Og hvis jeg skriver skråstreg muldvarp, så kan jeg starte det. Jeg ved ikke, om det virker, men lad os prøve at skrive muldvarp. Bum. Og muldvarpeskud. Muldvarpeskuddet er tilbage. Vær sød at ødelægge muldvarpeskuddet og få fede gevinster. Held og lykke. Jamen, hvor er det henne? Warp. Muldvarp. Varp. Warp muld. Okay, sådan der. Bum. Warp muld. Og så... Wow, så kommer man herover. Vent, hvad er det her nu? Okay, der er et eller andet her. Muldvarpeskuddet. Cooldown 5 timer. Her er muldvarpeskuddet. Min mind the sorte clay. Er det det her? Er det det? Hvor er der sort clay? Ja. Yeah. Jeg er i hvert fald lidt forvirret. Jeg er meget forvirret. Okay. Er det det her, man bare skal mine? Og hvad sker der så? Jeg ved ikke, om det er det her. Jeg håber, det er det her. Okay, så jeg har lige startet igen. Det her, det er åbenbart det, man skal mine. Og det er brun clay, men det er Minecraft, der er sådan lidt mærkeligt. Men man kan altså se livene nede i bunden. Og måden, man kan se dem på, det er jo fordi, at jeg havde det her rank op før. Så I kan se liv tilbage, og så står det nede i bunden. Men ja, før der var der en fejl, og det var fordi, at inde i settings, der skal man ligesom slå den fra. Så rank up action bare normalt, så står den sådan med rank up nede i bunden. Men man skal egentlig bare lige have slået den fra, så kan man se livene. Men det bliver altså fikset, sådan, så man også kan se det sådan... ja, vent, fik jeg slået det fra? Rank up. Sådan der, slået fra. Bum. Det bliver altså fikset. Og så bliver det altså også fikset, sådan, så der ikke der står, at man skal smadre det. Men det er allerede fikset. Min det brune klæ. Ja, yeah, super. Det er allerede fikset. Det blev fikset ret hurtigt. Men i hvert fald, det er muldvarpeskuddet. Og måden, det sådan virker på, det er, at når livene de er kommet ned i bunden, altså når den har mistet alle livene, så er det simpelthen, at der sker det, at alle dem, der står i den her region og miner, de burde alle sammen få nogle gevinster. Så vi skal bare stå hernede og mine, og så må vi se, hvad for nogle gevinster vi får. Okay, folkens, der er kun 200.000 liv tilbage, så jeg venter spændt på at se, hvad for nogle gevinster man får. Jeg ved ikke helt, om man får nogle gevinster. Det skal man få, men jeg ved ikke, om det er sat op ordentligt. Altså, det er i hvert fald smidt ud, den her update. Så lad os se, hvad vi får. Altså, vi burde bare gerne få nogle gode ting. Lad os se. Vi står i hvert fald i regionen. Vi burde få gevinster. Og hvad fik vi? Muldvarpeskud blev smadret med bare rulle. Det kommer igen. Tak til alle, der deltog. Jamen, fik jeg gevinster? Fik jeg noget? Jeg ved ikke, hvad jeg fik. Det skal jeg lige spørge om. Vores tekniker Singo er lige gået i gang med at fikse gevinster. Det præcis. Han står der og er fuldstændig frustreret. Han er i gang med at fikse, at man simpelthen får nogle gevinster. Men det er i hvert fald muldvarpeskud, og det kommer altså hver femte time, og så får man nogle virkelig, virkelig OP ting. Så det er meget med at komme herover og mine i det der. Men noget andet, som der altså også er kommet en update på, det er simpelthen, at der er kommet her reaktionsevents. Der er netop startet et chat event. Var den første, der skriver viden. Og så fordi, at viden det blev skrevet først af Mimi, men det kommer så ikke i chatten, eller et eller andet, I don't know, men Mimi, han skrev det så åbenbart først, eller sådan noget, jeg aner det ikke helt, men han skrev det altså på 2,01 sekund, og så kommer alle de andre bagefter, så ja, så vinder man alle mulige ting og sådan noget, så det er ret cool, det er der simpelthen også kommet. Noget andet, som der også er kommet, venner, det er simpelthen dem her. Prøv lige at se, hvad jeg har i min hånd lige nu. Det er altså en firebox, og den her firebox, den kan man altså købe på Minecraften, den kan man altså placere de her ting her. Det her, det er crazy. Det er simpelthen vores tekniker Singo, der har lavet den her, og prøv lige at se de her belønninger her. Man kan enten få sæson 2 armor, eller sæson 2 tools, så kan man få token keys, 520 token keys, eller man kan få 128 pro keys, 90 ultra keys, 80 fire keys, eller 60 extreme keys, så kan man få sindssygt mange tokens, altså 250 millioner, eller 500 millioner, eller 750 millioner, eller 1 billion tokens kan man få, og så kan man også få virkelig, altså vanvittigt mange penge. Så lad os prøve at åbne den her, og lad os se, hvordan det kommer til at gå. Lad os prøve at se, og bum! Hvad sker der så? Judix åbner en firebox. Okay, ja, og så kommer der op her. Okay, ja. Og hvad får vi? Hvad får vi? Jeg ved ikke helt, hvad vi får, men oh my god. Okay, jeg håber, vi får nogle vilde ting. Lad os prøve at se. Ja, og vent, det står i chatten, så alle kan se det. Okay, det er så cool. Det er mega cool. Kan jeg vide, hvad vi får? Jeg ved ikke, hvad vi får af den her, man. Hvad får vi? Vi har altså 5 af dem. Det er altså virkelig, virkelig mange, som jeg har fået, men ja, vi har 5 af dem. Hvad fik vi? 500 millioner tokens! What?
Okay, det er virkelig, virkelig mange. Altså, jeg var hype over 6 millioner før, men ja, vi har fået virkelig, virkelig mange. Hvad fik du? 500 mil tokens. Ja, det kan godt være, at vi... Okay, vi åbner en mere, men jeg tror, vi gemmer de tre andre til den næste video, så. Fordi at, de er vilde, dem her. Lad os åbne en mere. Okay, lad os prøve at se. Det her, det er altså, please, gissen. Altså, nu har vi fået mange tokens. Det er super nice. Hvad kunne vi godt tænke os? Jeg ved ikke, hvad vi godt kunne tænke os. Jeg har ingen idé. Vi kunne godt tænke os... vi kunne godt tænke os penge. Jeg kunne ikke... Fordi så kan jeg rank op og alt muligt. Så kan jeg komme i prestige. Så hvis jeg får mange penge lige nu... Og hvad sker der? Okay, svær. Ja, alle skriver svær, fordi det var det, man skulle skrive her i det der chat-event, måske. Ja, han var den første til at skrive svær. Okay, hvad står der? Var det... Vent, Extreme Keys? Har vi lige fået sindssygt mange Extreme Keys, men lidt slags keys? Hvor mange har vi? Kan jeg se, hvor mange vi har? Sker der noget? Hallo? Keys? Slags keys? Vi har 60 Extreme Keys. Okay, ved I hvad? Jeg fik lige 60 Extreme Keys. Og jeg har lige åbnet en firebox og vandt 60 Extreme Keys. Okay, det er sindssygt. Jamen, i hvert fald, lad os prøve at hoppe til Warp Casino og lige få åbnet dem. Jeg tror, vi lige smider resten herind, men dem kan man altså få i Bikecraften. De er virkelig, virkelig OP. Lad os lige åbne 60 af dem her, fordi det har vi jo fået. Lad os prøve at se. Lad os lige gå herover. Sådan der. Bum. Vi åbner simpelthen bare alle dem, vi kan af dem her. Hold nu op, vi får meget. Prøv lige at se vores tokens. Nej, vent, jeg har ikke flere nu. Okay, vi har virkelig fået mange bomber. PV1. Sådan der. Dem har vi rigtig, rigtig mange af, og så har vi 506 millioner tokens. Okay, jamen super. Vent, vi har også fået penge. Det har vi fået her. Hvor mange penge har vi lige? Vi har 1,9 billioner. Jeg tror, vi kan rank op lige nu. Lad os lige prøve at se. Kan jeg rank op, hvis jeg gør, hvis jeg lige går ind i settings? Så tror jeg kan gøre sådan her, og så lige slå den der til igen. Ja, vi kan rank op. Slash rank op. Hvor meget kan vi rank op fra? Okay, vi kan ikke rank videre op. Warp in. Okay, vi er kommet ud af M-min, som der er rigtig mange spillere, der er stuck i. Jamen, det er cool. Jamen, super. Vi har... vent, der er stadigvæk sindssygt mange tokens. Men de her tokens, ikke også? Der kan vi jo aktivere jackhammer. Altså, som i virkelig, virkelig meget. Vi kan virkelig interne den her meget. Så lad os lige prøve at få rigtig, rigtig høje procenter i jackhammer. Og lad os lige se. Jo, vi skal også have tokenmineren op. Jackhammer og tokenminer, tænker jeg, at vi bare upgrader. Så lad os bare bruge alle tokens på det. Jeg behøver ikke at spamme. Jeg kan højreklik for at få 10 levels, som der står hernede. Og mellemklik for at købe 100 levels ad gangen. Jeg tror bare, vi køber 10 levels ad gangen. Så højreklik. Okay, vi køber i hvert fald en masse tokenminer her. Lad os bare lige gøre det. Sådan der. Og hvor meget kommer vi ned på? Nu er jeg ud. Okay, jeg tror, jeg spamklikker alligevel for meget. Det er ikke så godt. Hvor meget tokenminer har vi? Vi er i level 400 et eller andet. Okay, lad os lige få jackhammeren op. Den kan vi også godt lige få op. Den skal i level... Den er også i level 300 et eller andet nu. Og så tror jeg, vi tager explosive lidt op. Hvad level er den i? 150.000 har vi tilbage. Lad os lige få keyfinderen lidt op. Det kan vi altså også godt lide. Sådan der. Keyfinderen skal bare op af. Og hvad level er den i? Jeg ved ikke, hvad level den er i nu. Sådan der. Og så resten, det er bare tokenminer. Bum. Så er vi simpelthen godt skuldret. Bum. Sådan der. 3 millioner tilbage af det her. Kan vi ikke lige tage lidt mere? Ej, vi kan ikke tage 10 i gang. Vi kan tage lidt mere. Sådan der. Okay, jamen lad os prøve at se, hvor hurtigt vi får tokens nu. Er vi klar til det? Lad os se ned i chatten. Vi får 3.200 tokens per gang, vi miner. Og oh my god, og explosive. Det går altså også virkelig hurtigt. Jackhammer skulle også aktivere noget mere. Så lad os lige se. Jackhammer, den burde gerne smadre nogle lag snart. Hvor meget har vi der? 1,48 nu. Ja, der skulle være lidt høj chance for jackhammer. Ja, der fjernede sig et lag. Okay, ja, der er fjernet et lag nu. Lad os prøve at se, hvor mange lag, eller hvor hurtigt det lige går med at fjerne lag. Lad os prøve bare at blive ved med mine. Lad os prøve at se. Jeg må gerne fjerne sig nogle flere lag. Gør der det? Der fjernede sig endnu et lag. Okay, nice. Jeg ved faktisk ikke, om man skal fjerne det her explosive. Så får man jo minet mere egentlig. Skal vi fjerne explosive måske? Altså, så miner vi jo flere blocks, og så aktiverer jackhammer hurtigere, tror jeg. Lad os lige... det tror jeg simpelthen, vi skal have gjort. Jeg tror, vi fjerner explosive. Sådan der, vi har fjernet explosive fuldstændig, og så har vi 21 millioner der. Så lad os lige gå tilbage, og så tager vi bare lige jackhammer resten af vejen. Sådan der, masser af jackhammer. Altså, jackhammer over explosive. Vi skulle slet ikke have enchantet det der explosive, fordi så går det altså hurtigere med jackhammer nu, tror jeg. Det skulle jeg i hvert fald mene. Så lad os bare lige få minet en masse. Det burde... Ja, se, der fjernede sig et lag. Så det er simpelthen bare mine, og så fjerner de her laser. Det er altså bedre end explosive, skulle det gerne være. Så så får vi sindssygt mange tokens. Det er jo virkelig sindssygt, det her. Okay? Jamen, lad os prøve bare lige at mine lidt, og lad os se, hvor hurtigt det går med det her jackhammer noget. Altså, jeg vil sige, det går virkelig hurtigt. Jeg har lige fjernet ret mange lag her, som I kan se indtil videre, så det går rigtig hurtigt. Vi skal bare have minet hele den her mine. Ej, prøv lige at se, hvor hurtigt det går. Altså, jeg har allerede minet sådan en tredjedel af hele minen, og der er maks gået et minut, så jeg ved ikke, hvor meget. Vi er allerede næsten i level 16. Okay, XP går altså også virkelig hurtigt, når man har jackhammer. Det er jo crazy. Vi kommer sindssygt hurtigt op i XP på pickaxen. Vi kommer mega hurtigt op i tokens, fordi vi har tokenminer så højt der, og vi ranker også højt.
højt op, fordi prøv at se, hvor hurtigt vi også tjener penge. Nå, nej, jeg har ikke engang upgradet min fortune endnu jo. Lad os lige upgrade fortune. Oh my god, jeg tror, det bliver fuldstændig vanvittigt. Lad os prøve at se, kan jeg, hvis jeg højreklikker, så får jeg 10 levels ad gang. Lad os prøve at se, hvor meget fortune vi kan få på. Og sådan der, vi kunne få, nu kan jeg ikke købe mere. Vi er i fortune level 222. Hvad tjener vi nu? Okay, vi har 25% ned i bunden. Hvor hurtigt tjener vi lige penge nu her? Jeg tror meget gerne, vi skulle tjene meget hurtigt penge, men okay, man kan se, jo, vi tjener hurtigt 26%. Okay, vi kommer altså op i næste rank også igen inden for måske 10 minutter eller sådan noget jo. Det er jo sindssygt. Okay, minen den reset lige, og ja, så kommer hele det her tilbage. Så lad os lige se, hvor hurtigt vi kan mine det her. Lige nu så, ja, vi er lige startet, så lad os se, hvor hurtigt vi kan mine hele minen. Okay, den reset simpelthen igen. Jeg tror, den resetter, når det er, den kommer ned, og har man, når man har minet et vist antal blocks i minen eller sådan noget. Men den er kommet level 16, så det går virkelig hurtigt. Vi har allerede fået næsten 9 millioner tokens igen. Lad os bare upgrade jackhammer igen. Sådan der, masser af jackhammer. Det er helt perfekt det der. Og men altså, det her det er vanvittigt. Hvor mange penge har vi? Vi har allerede 35% til næste rank. Det går jo vanvittigt hurtigt det her. Okay venner, der er altså også kommet noget nyt, som altså også er en del af den her update. Og det er Endforce. Fordi hver eneste dag kl. 19.00 om aftenen, der kommer der simpelthen Endforce. Og Endforce, det er en verden, hvor det skal lige siges, at der er PvP derinde. Der er virkelig gode blocks og items, man kan få derinde. Men der er PvP, så man kan stjæle dem fra hinanden. Man kan slå hinanden ihjel. Man kan dræbe andre players. Man kan miste sine ting. Så pas på med Endforce, fordi at jeg åbner hver dag kl. 19. Og lige nu så klokken ikke 19, men jeg tænker, vi kan da godt lige skrive Endforsk, og så åben. Bare lige for sjov, ikke? Så bum, så burde Endforsk gerne åbne. Så der Endforsk gerne åbnet. Brug en besen i spawn for at joine. Okay, jamen lad os prøve at gå over til Endforsk, og så er vi simpelthen her. Ja, okay. Jeg ved ikke helt, om der er nogen herovre. Jo, der kommer en der. Okay, så folk, de har fået armor og sådan noget, men man skal lige passe på herinde, fordi at der er altså, der er gode items herinde, og folk, de stjæler, de er allerede i gang med at mine derovre, men der er PvP, som I kan se. Jeg ved ikke, slår de hinanden ihjel? Er der nogen, der kæmper mod hinanden? Eller hvordan fungerer det her? Jeg ved ikke helt, om det er sat op over lidt, men det er helt nyt i hvert fald. Og man skal virkelig passe på, hvis man tager over til Endforsk. Men skal jeg lige gøre sådan her settings? Jeg fjerner lige den der igen. Settings der, og så rank up beskeden står dernede. Endforsk lukker om 4 minutter. Okay, hvis jeg lige... Altså, nu ved jeg godt, at jeg kan bruge... vent, der var nogen, der døde! Åh, der er nogen, der dør med firesvær og alt muligt. Okay, man skal virkelig passe på. Man skal virkelig, virkelig passe på. Har jeg slået guard mode til? Guard? Kan jeg overhovedet gøre det? Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det. Jeg aner ikke, om jeg har adgang til det, men hold nu op, mand. Okay, folk, de kæmper i hvert fald mod hinanden. Jamen, ja, jeg tør ikke rigtig løbe ud herfra, vil jeg sige. Jeg har ikke rigtig lyst til at dø. Så, ej, nej, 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 folk, de dør derude. Folk dør derude. Det er ikke så godt. Men altså, der er gode items. Ah, hvorfor kan jeg ikke dø? Eller hvorfor kan jeg dø? Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan dø. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor jeg kan dø. Okay, jeg skal væk herfra. Hjælp. Åh, nej, åh, nej. Hvorfor? Okay, man kan dø der. Yes, super. Jeg vil gerne tilbage. Jeg vil rigtig gerne tilbage. Slash spawn. Sådan der. Kommer jeg tilbage? Du kan ikke bruge det, mens du ikke kommer. Nej, nej, vi er døde. Mistede min pickaxe. Jeg mister ikke min pickaxe, vel? Ej, pickaxen, den kan man ikke miste. Okay, super. Så det er bare alle andre ting, man helst ikke vil dø med. Jamen, pas på ind i Endforsk. Der er gode items, men lad være med at tage nogle gode ting med, fordi så mister man den. Så ja, det skal man lige passe på med. Men ja, det er i hvert fald Endforsk. Det er en del af den nye update. Det er hver dag klokken 19. Så hvis du sidder derude, klokken næsten er ved at være 19, så join serveren og kom ind og join Endforsk, fordi der er rigtig gode items. Okay, så Endforsk er simpelthen lige sluttet, og folk, de kæmpede på livet løs derinde. Altså, det gik fuldstændig amok, og ja, alt muligt har bare slået hinanden ihjel, og fået hinandens items, og alt muligt. Altså, det er sådan, Endforsk, det egentlig fungerer. Altså, så der er masser af PvP derinde, og jeg tror, altså, nu har jeg lige skrevet til mine teknikere, de må meget gerne, jeg ved ikke helt, om der allerede står det, men de må meget gerne gøre det mere klart, at der ligesom står, at det er PvP, man skal passe på sine items og sådan noget. Men nu siger jeg det bare lige en lille disclaimer til alle jer, der ser med på videoen. Der er PvP derinde, man kan miste sine ting, man kan ikke miste pickaxen. Det kan man ikke. Men altså, hvis man for eksempel har købt det ved jeg ikke, noget på Bikecraft, man har fået noget armor for nogle af crates eller et eller andet, det kan man altså godt miste derinde. Lad være med at løbe derinde med ting, du ikke vil miste, ud over din pickaxe. Pickaxen, den er personlig, den kan man aldrig miste. Så ja, det vil jeg bare lige hurtigt sige, men det kommer til at stå her i den her tekst her, det kommer til at stå derinde. Der kommer også til at være safe zone, der hvor jeg blev angrebet inde i Endforsk, der kommer til at være safe zone, sådan så man ikke kan blive angrebet derinde. Sådan, så man ikke bare bliver angrebet med det samme. Men det er i hvert fald nogle småfixes, der lige kommer. Men det er den nye update i hvert fald. Jeg håber, I har lyst til at tjekke den ud. Og jeg kan selvfølgelig join med IP'en. Det er bare firecraft.dk. Jeg håber på at se så mange af jer som muligt herinde. Det kunne være mega, mega cool at spille med jer i hvert fald. Jeg sidder herinde hele tiden næsten. Altså, jeg sidder virkelig, virkelig ofte herinde i hvert fald. Og lige nu så har jeg godt nok holdt lidt pause, men det var fordi, jeg var lige ved at få min pickaxe i level 15. Og jeg vil gerne have det med på video. Så ja, men i hvert fald, jeg sidder herinde næsten hver dag. Så kom ind og spil med. Det kunne være super hyggeligt. Og så ses vi bare igen i min næste video eller på næste livestream. Hej, hej! We'll be right back.